Lige om et øjeblik, så skal vi præsentere dig for ny musik. Og når vi skal det i vågn op med ny musik, så har vi jo selvfølgelig vores ekspert stående her, vores musiknørd. Og smuk ser du ud i dag, Nadia. Godmorgen og velkommen. På sådan en regnværsdag, hvor det er gråt og det hele, så er du shined op. Lad os da starte ud med en af de nye sange, som vi kommer til at spille her på Voice. Ja, tidligere på morgen, der hørte vi jo Nothing on You, hvor at Bruno Mars synger med. Og vi skal høre Bruno Mars igen, nemlig på Travis McCoys nye single. Travis, han er kendt som Travis McCoy. Han er forsanger i Gym Class Heroes, og det er altså dem med Take a look at my girlfriend. Mm. Nu er han altså gået solo, og det er med den her meget nuttede sommersingle, helt afslappet Billionaire. Den kommer du til at høre mere til her på Voice. Så skal vi... Nu kommer der lækkerier, Nadia. Ja. Nu skal du præsentere det for os. Jeg har jo en sand buffet med, og i den her buffet, der har jeg tre hits, som er helt nye, og som man virkelig skal holde øje med. Så hvis man lige hører med nu, så kan man sige, at man er fuldt opdateret. Det vil jeg sige. Og vi starter med Miley Cyrus. Miley Cyrus, hun er jo kendt for Hannah Montana. Hvis man har en lille søster, der har set Hannah Montana, så ved man, hvad det er. Det er simpelthen sådan en børnesangserie. Men hun er jo blevet voksen, når hun er 17 år gammel, og er snart klar med sådan et helt nyt og rigtig voksent album. Og hendes nye single hedder Can't Be Tamed. Og det er meget tydeligt, at Miley, hun prøver ligesom at efterligne Britney Spears storhedstid. Det synes jeg også, man kan høre på hendes nye single. Har hun så også en rød dragt på, mens hun synger og danser og næsten uden tøj på? Det er jo fuldstændig... Der er meget Britney over det, det er rigtigt. Men det er fedt, der hun har fået noget, der er noget tyngde i Miley, som Junius har trådt lidt væk fra den der Hannah Montana. Det er ikke bare sådan noget børnepop, det er virkelig sådan et sejt powerpop-nummer. Og vi ved jo også fra filmnørden, at Last Song-filmen er rigtig, rigtig god. Og han var måske sådan lidt skeptisk omkring, at det var hende, men blev overrasket på den gode måde. Så måske er hun i virkeligheden nu klar til at rykke det der skridt. Hun er oprindelig af gamle country-familie, ikke? Altså, og det kan man overhovedet høre det på albumet, eller er det sådan noget pop? Altså ikke ondt ment, men det hele. Jeg tror, at hun er gået ren pop nu. Hun har jo tit haft det der country-twang, når hun laver sange. Det tror jeg virkelig, hun er gået væk fra. Nu har hun bare kigget på, hvad Britney lavede i år 2000, så hun taget det, opdateret det lidt, taget lidt af de samme outfits på og kører med det, og det fungerer fabelagtigt.